God aften, og for foreløbig sidste gang, hjertelig velkommen indenfor her i Hjertegamblernes forunderlige univers. Det her er Hjerter på spil nummer 11, den sidste i serien inden sommerferien, og vi slutter med maner. Udsendelsen i aften den er lidt længere end vanligt, og det skyldes, at alle hjerteparerne skal have chancen for at vinde en luksusrejse til sommerferien. Så sidst i dagens udsendelse, der skal vi altså hilse på de to par, som tidligere har fundet hinanden her i Hjerter på spil, og naturligvis også det eller de par, som opnår hjertekontakt i aften. Den tid, det er en glæde. Og husk så, for sidste gang, at selvom det her er mest til grin, så er kærligheden i bund og grund en alvorlig sag, og lykkelig være de, som den vælger. Skulle kærligheden have lyst til at kigge indenfor i aften, ja, så er den da hjertelig velkommen. Og lad os så få sat nogle hjerter på spil. Her kommer de tre dejlige drenge. Og sådan ser de altså ud, de tre drenge, og udsendelsen ville jo ikke være helt den samme, hvis ikke også... Det kunne da godt være, om den nok være lidt mere kedeligt. Jeg tror, at det er en god idé, at vi får nogle piger på bordet, eller bag ved bordet også, og de kommer her. Tre vidunderlige piger. Ja, der kan man bare se, og så står man der, og så er det de andre, de vil sige goddag til. Velkommen til. Den første pige, hun hedder Agnete, med efternavnet Glabo. Agnete, hun er 23 år, hun er vægt, og hun er en vægt, som nok forstår at tage pulsen og temperaturen på, hvad der foregår omkring hende. Hun er nemlig ved at læse til sygeplejerske, og ovenikøbet glad for det. Hvad fik dig til at vælge den uddannelse? Da jeg var inde ved militæret, der var jeg lidt i tvivl om det var det, jeg ville, indtil jeg blev 60. Og så valgte jeg noget andet. Om du ville være sygeplejerske, indtil du blev 60? Eller Nej, jeg var inde ved militæret, inde ved flyvevåbnet. Nå ja, selvfølgelig. Det var ikke i virkeligheden, var det så ikke den der drømmen fra lægeromanens skæbner? Nej, overhovedet ikke. Det var det ikke? Nej. Du har også betroet os, at du i virkeligheden sådan dybest set helst ville være politibetjent. Ja, det er rigtigt. Vil du hellere ud og svinge knippen, end du vil af på det? Ja, hellere det. Hellere det? Så har jeg fået opsnuset en lille historie fra dengang, fra din pure ungdom, dengang, da du gik i 5. klasse. Der spurgte lærerinden nemlig, hvem har skrevet Bibelen? Og nede på bagerste række, der sad lille, yndige, ufærdige Agnete og rakte hånden op. Og hvad var det så, Agnete, hun svarede? H.C. Andersen. H.C. Andersen. Og det er noget vrøvl, fordi hver med en lille smule forstand ved, at det er Johannes Møllehave, der har skrevet Bibelen. Så i hvert fald så siger vi velkommen til dig, A for Agnete. Den næste pige, vi har, ja, det er jo B'et, og hun hedder Heidi Dunker til efternavn. Du godeste. Ja. 23-årig køkkenassistent, hedder det jo, ja. Med solen i vædderens tegn. Og efter egne oplysninger, så er du både frembrusende og har masser at gå på mod. Ja. Ja. Og så har du fortalt os, at din allerstørste lidenskab, det er motorcykler. Ja. Altså, jeg mener, hvad laver du så i det her program? Det handler ligesom nogle andre ting. Men jeg skal have noget jern mellem benene. Ja. Det er jeg ikke så sikker på, at du lige får den næste halve tid, men... Nej, men hestekræfter og... Ja, man kan mærke, hvad slags vejr man er med og... Ja, så når man bliver gennemblødt, så regner det. Ja, så man våd. Jeg hørte, der er ikke noget, du engang har kørt om kap med lovens lange arm. Jo, det var faktisk meget morsomt. Jeg kom ud af Boldenskov en lørdag aften kl. 2:30, eller nat. Ja. Og så kommer jeg ud, og så låste jeg motorcyklen op. Står der i ledertøjet, og så kommer der sådan en motorcykelbetjent lige rundt om hjørnet, og så kigger han på mig. Så råber jeg til ham, skal vi køre om kap? Det er kraftedeme i orden. Hvem vandt? Ja, det gjorde han, for han havde 1240 kubik, så... Og hvad havde du? 5,35. Ja, det var ikke meget til op. Men... Det der med ledertøjet, er det noget, du bruger sådan også, når du ikke kører motorcykel? Lædervest. En lædervest? Ja, det er sikkert klæder, jeg er sikker på. Velkommen til dig, Heidi. Ja, tak. Den tredje pige, hun har bogstav C foran sig.
Hun hedder Susan, og efternavnet det er Nielsen. Susan, hun er 23 år, hun er løvinde, ansat på Helsingør Kommunes sygedagpengekontor. Og det kan jo egentlig godt undre, jeg mener, du har jo været i Helsingør Pigegard i 11 år, hvor du har spillet på bækken. Så du burde måske være blevet sygeplejerske sådan og lidt. Nej, jeg spillede med signalhorn. Signalhorn? Ja, men to bækken. Hvad gav du signal til? Alt muligt. Alt muligt hvad, for eksempel? Ja. Jeg har været i USA og spillet lidt for SAS derovre. Kan du prøve, nu har vi ikke et horn sådan lige på hånden, men kan du prøve at sådan vise os, hvordan... Kan jeg få en fanfare uden horn? Det er lidt svært. Ja, det er der mange ting i livet, der prøv. Da-da! Det er den korteste. Det er den allerkorteste. Det var en lille fanfare. Og så er der afsløret, at den mand, som du gerne vil dele dit liv med, han helst skulle have humor og brune øjne, og så at han for alt i verden ikke være en lemmedasker. Og en lemmedasker, det er forhåbentlig ikke det, jeg tror, det er. Nej. Hvad er det? Hvad er det så for en? Det er sådan en høj ranget en, der ikke rigtig kan styre armene og benene. Du skal ikke have noget at klemme der, når det kommer svingende det hele? Okay. Helst ikke. Vi får se, hvad der sker. Velkommen til dig, Susan. Tak. Det var de 3 piger. Nu skal vi så også have hilst på de 3 drenge. Og den første, han sidder der med et-tallet foran sig. Han hedder Ole, med Pedersen til efternavn. Han er 22 år, tyr, uden ring i næsen, men med rødder i det fynske. Du er økonomielev hos SAS, læser HD i fritiden på Handelshøjskolen. Og du bruger også mere af din fritid på dit firma. Hvad laver du? Jeg spiller fodbold for dem. Du spiller fodbold for dem? Ja, fodbold. Ja. Og håndbold, Ja. når der bliver tid til det. Ja. Og selvfølgelig lidt af hvert ellers. Ja. Du har skrevet i dit brev til os, at når du spiller fodbold og håndbold for SAS, så gør du det så hårdt, at du næsten ikke kan gå bagefter. Er det sådan på andre områder i dit liv også? Altså, det kunne da være en vigtig information for nogen her. Altså nogle gange, når man er ved i byen, kan det godt være hårdt næste dag. Mm-hmm. Ja. Så har du har også fortalt os, at det værste, du ved, det er at blive drillet med, at du er fynbo. Ja. Bliver du tit det? Ja. Hvorfor tror du, folk har noget mod fynboer? Det har det heller ikke. Folk vil gerne have noget at grine af. Så det stiller du med glæde op til? Ikke med glæde, men jeg gør det. Ja. Sker det for dig tit? Ja, dagligt på arbejde. Dagligt på arbejde, det er nogle slemme folk, sagde for. Nej, de er bare København alle sammen. Sådan. Ja. Her i udsendelsen, der har vi jo tidligere fået smagsprøver på nogen, der har snakket finsk, nogen, der har snakket japansk, og en, der har snakket tyrkisk. Så jeg tænkte på, måske kunne vi få sådan en smagsprøve, hvordan det lyder, hvis det sådan er rigtig vaskeægte, syngende fynsk. Kunne vi få en lille prøve? Ja, det er jo svært sådan lige at flå ud af lommen. Prøv. Jeg skal jo bare snakke med den, så er det fynsk, men kaffe og kaffe, sådan noget der, det er jo godt. Kaffe og kaffe og sådan noget der, ja. Måske specielt det der, sådan noget der. Fodbold, det er også. Velkommen til dig, Ole. Den næste herre, han har jo pudsigt nok nummer 2, og naturligt nok, han hedder Michael, og efternavnet det er Karen. Han er 23 år, han er datalogistuderende Stenbuk, og efter egne notater, eftertænksom, filosofisk og i stand til at holde på en hemmelighed. Hvad er det for nogle hemmeligheder, du går og gemmer på, Michael? Ja, det må jeg jo ikke sige. Det må du ikke sige. Jamen, der er ikke nogen, der lytter her, kun dig og mig, lad os høre. Bare kamera på. Der er kamera på, okay, så dropper vi det. Men det er i hvert fald ikke nogen hemmelighed, at dit efternavn, Coran, det stammer fra dine skotske aner, ikke? Mhm. Præcis. Hvordan? Min far er skot, han flyttede hertil en gang i 68, tror jeg nok. Ja. Nu skotter, som jo, du er så halvt skotte i virkeligheden, selvom du er dansker. Skotter er jo mest kendt vel for Sean Connery og god whisky, og så en ting mere, nemlig det, at de mildt sagt er temmelig sparsommelige. Har du også den egenskab gemt i dig? Det var på, hvad du mener med sparsommelig. Ja, Nærig var jeg, det vil jeg nok ikke rangere mig selv som, men sparsommelig, jeg ved, hvordan man holder på penge. Ja, for du har nemlig fortalt os, at din største drøm, det er at få et godt familieliv med masser af kærlighed og en bundsolid økonomi. Mm-hmm. Så lad os håbe, at du måske kan lave fundamentet til det her i aften. Velkommen til dig, Michael.
Som den sidste herre her i Hjerter på Spil i den her omgang, der har vi nummer 3, Martin, som hedder Reinhold til efternavn. Og her blænder vi op for en 21-årig skorpion, som jo nok ved, hvilken knapper man skal trykke på for at få den perfekte udløsning. Eller hvad? Hvor har du det fra? Nå, men jeg mener altså, du arbejder jo i en fotoforretning, så du må da til daglig vejlede folk i det. Jamen, det gør jeg også. Det gør Det du? gør jeg også, ja, det gør jeg. Du har også fortalt os, at du holder af at cykle ud i dit blå med fotografiapparatet på bagagebæreren og tage spændende billeder. Hvad er det for nogle spændende billeder, du sniger dig rundt og tager? Sniger mig ikke, og jeg er helt alene. Du er helt alene, når Jeg du er tager helt dem? alene. Hvad foregår der på de billeder? Jamen, det jeg tænkte på, der var ikke andre med, det vil sige, der er ikke nogen modeller med. Nå, det lyder kedeligt. Det er landskaber og sådan noget. Ikke kun landskaber, nej. Det kunne være hvad som helst. Det kan være hvad som helst. Så har du fortalt os, at noget af det, du synes, der er mest pinligt, det er, når du står i forretningen og ekspederer en sød pige, og så begynder hun at lægge an på dig. Ja, jeg ville da være stolt og bære, hvis det skete for mig. Sker det tit for dig? Det sker engang. Ikke tit, nej, men det er sket. Sådan, hvad gør du så? Ja, jeg har gudskelov disken imellem, så... Nå, så hun ikke kan se noget, eller hvad? Ja, hun kan ikke komme så tæt på. Øj, det må være barsk. Lad os håbe, du kan holde... Nej, det er meget sjovt en gang. Men... Lad os håbe, du kan holde pigerne på afstand i aften. I hvert fald velkommen til dig, Martin. Det var så de 6 hjertegamblere sådan i overskrifter. Og nu skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad der ellers gemmer sig i dem. Og det gør vi jo, som vi har gjort de 10 foregående gange, ved at jeg stiller en række spørgsmål, hvert med 3 svarmuligheder, 2 som vi har bestemt på forhånd, og en tredje, som I bruger, hvis I har noget mere intelligent at skulle have sagt. Det første spørgsmål, det er til herrene. Det lyder sådan her. Du og din partner har kommet sammen i et par uger, og en søndag eftermiddag, der skal hun nu til at præsenteres for første gang for den pukkelrykkede familie. Og da du kommer og henter hende, konstaterer du, at hun i sin nervøsitet har drukket sig lige vel rigeligt mod til. Hvad gør du ved det? 1. Du putter hende i et iskoldt styrtebad og fylder hende med skoldhed jordmorkaffe. Eller 2. Du viser dig fra den absolut solidariske side og drikker dig lige så fuld som hende. Eller 3. Noget helt andet. Hvad gør du? Lad os få et rask bud på det. 1. Du putter hende i iskoldt styrtebad og fylder hende med skoldhed jordmorkaffe. Eller 2. Du viser dig fra den solidariske side og pimper dig lige så fuld som hende. Eller 3. Noget helt andet. Lad os få et bud. 1, 2 eller 3. Der var sådan rimelig delte meninger om det. Ole, du vil simpelthen gøre hvad? Ja, drikke mig fuld i smagen. Så vil lige dingle hjem der og sige, nu skal jeg bare se, her har vi, og det, vi kan nogle ting. Ja. Det vil du slet ikke synes for pinligt. Ja, mine forældre, de kender mig. De er vant til, at du sådan kommer ravende beruset hjem med en kvinde jævnligt. Nej. Nej, men de kunne så opleve det første gang her. Okay. Michael, hvad vil du gøre? Ja, så jeg ville sådan set få ned hjem en gang og sige, at det går ikke i dag. Jeg har det ikke så godt. Jeg må stikke en hvid løgn og vise mig, altså, hvis hun kræver mod for at møde min familie, så burde der være en anden måde at gøre det på. Altså. Det kunne være, hun var angst for skotter, hvem ved? Det kunne være. Så vil jeg så give hende det med en lille del af gangen. Altså for eksempel min mormor er alene et andet tidspunkt. Jeg vil dele det op, tror jeg, i stedet for at hele den pukkelrykker i gangen. Gør det lidt nemmere for hende. Er det ikke sådan lidt vagt, at du ville finde på en vild løgn? Hvorfor ikke sige det til hende, som det var? Prøv lige at høre her. Bum, du er beruset. Jeg kræver ikke, hun ser min pukkelrøgfamilie. Nå. Michael, jeg er sikker på, at du bliver altid partner for en pige. Selvom hun har et lille problem. Martin? Jeg havde nok planlagt en ny møde i stedet for. Så fundet en anden der, og så ikke havde fortalt hende. Så må hun jo springe ud i det, så kan hun ikke nå at drikke sig. Du vil simpelthen bare overraske hende. Fuldstændig. Du kan også overraske hende på den måde, at du tog kontakt til det lokale busselskab, og så mødte du op en dag, bop, bop, og så væltede hele den pukkelryg ud og sagde, hej! Så kunne du ikke nå det. Nej. Okay. Godt. Det var et par meninger omkring det spørgsmål. Det næste spørgsmål, det er til pigerne. Og det lyder sådan her. Din mand har givet dig lov til at klippe hæk. Ja, det er ikke vidunderligt. Pludselig opdager du, mens du står og klipper, at på den anden side af hækken, der ligger din super flotte nabo på ryggen og slikker solskin. Hvad vil du gøre ved det? 1. Jeg vil lige sige, at han ligger
og slikker solskin, ganske som vor Herre har skabt ham. Det ændrer billedet en lille smule. Hvad gør du så? 1. Du indstiller klipperiet og trækker dig diskret tilbage. Eller 2. Du vinker, hilser og nyder synet. Eller 3. Noget helt andet. Hvad ved jeg? Lad os få nogle bud på det. Der ligger Hans Peter Ravne fornøjet. Og Agnete, du vil... Hej. Og nyde synet. Du vil stå der, og du vil ikke hente kikkerten, eller hvad? Nej. Du vil ikke være bleg for det. Han ligger der, men det er da trods alt din Men jeg vil da finde en skammel, så kan jeg stå der og hente en bajer, og så kan jeg sidde og nyde, eller stå og nyde synet. Okay. Heidi? Ja, jeg vil nok stoppe klipningen og hækken, og så vil jeg råbe til ham. Jo, hej, men hvor ser du godt ud? Er du gang i dig? Og hvis nu han sagde, ja, det er der. Så vil jeg lige se, om min mand var hjemme. Og hvis han ikke var det, Ja, så vil jeg hoppe ind til ham. og så tror jeg, vi stopper lejen der. Ja. Susan? Ja, jeg tror, jeg ville gå ind og hente noget køligt og drikke, og så gå ind og lægge mig på siden af ham. Og hvad så? Det kan man jo så kun gætte sig til. Ja, det prøver vi så at gøre ud. Ja, tak for det. Det sidste spørgsmål, det er et fælles spørgsmål. Det gælder i alle 6. Så lyt godt efter. Du er meget forelsket. Og nu foreslår din partner, at I, for ligesom at cementere forholdet, får tatoveret hinandens navn på venstre balle. Hvad gør du ved det? 1. Du er blændet af kærlighed og går med til hvad som helst, hvor som helst. Det er 1'eren. Eller 2. Du foreslår en prøveordning med vandfast tus. Eller 3. Noget helt andet. Hvad gør du? Din partner foreslår, at I skal have tatoveret jeres navne på venstre balle. 1. Du går med til hvad som helst, hvor som helst, fordi du er blændet af kærlighed. Drengen, de kan slet ikke bestemme, så pigerne har allerede valgt. Eller 2. Du foreslår en prøveordning med vandfast tus. Kom så, knæk, det er det, jeg venter på. Vi har hele aftenen. Det er jo dejligt. Ja. Ole, vandfast tus. Ja, det kan jeg gå af igen. Ja. Det må man da sige. Ja. Du skal ikke nyde noget. Nej, det kunne jo gå galt. Er det hvordan galt? Altså, i fremtiden, så vil det være lidt ærgerligt at rende rundt med det. Ja, altså med ærner på bagdelen, og det er Yvonne, du har gang i. Det kan jeg da godt se. Michael? Ja, okay. Hvis man hver gang man bliver forelsket, tatoverer sit navn bare bagpå, så... Okay, man er pakket til det selvfølgelig ikke, men der er masser af hud bagpå, så... Altså. Jamen, der er jo så nogen, der har mere plads end andre, der mener til lange navne og masser af navne. Men Altså, du vil ikke er det kærlighed, så er det kærlighed. Og det vil jeg da gerne gå med til. Så er det bare ligegyldigt med, at det er forældre. Fuldstændig. Okay, Så ja. kan min far sige, hvad han vil. Altså. Det kunne være, der ville komme et par skotske eder der, når han opdagede det. Hvad med dig, Martin? Jeg havde nok til en af de der vandmærker på tygummi eller sådan et eller andet klister på. Sådan et overføringsmærke. Ja, det kan gå af på det løbet af et par dage, så. Tror du ikke, hun ville synes, det var lidt underligt, at du rendte rundt med Søren Spætte på venstre bagdel? Ej, man kan vel få mit navn på, jeg ved det ikke. Det vil jeg tro. Okay. Lad os prøve at høre, hvad pigerne vil gøre ved samme situation. Jeg har sagt nej. Klart nej. Ja. Jeg synes ikke, det er pænt med navn. Altså, nogle ting kan godt være pæne, men ikke navn. Det vil sige noget andet end navn. Hvad kunne være pænt på bagdelen der i stedet for? En rose, for eksempel. En rose. Ja. Ja. Hvis nu han så foreslår, at vi får en rose hver på vores bagdel. Jamen altså, det spurgte du slet ikke om. Nej, det gør jeg jo nu. Ja. Måske. Måske en lille rose. Ja, okay. Heidi? Jeg vil sige absolut nej, og så vil jeg få ham til overtale til at få tatoveret noget andet. Også en rose? Nej. En motorcykel? Ja, en motorcykel. Susan? Jeg ville sige ja. Du har måske en i forvejen. Nej, ikke endnu. Er det selvfølgelig derfor, du vil sige ja? Ja. Du skal ikke være bange for noget som helst i den sammenhæng. Så hvis det går i stykker, må man bare sørge for at finde en, der hedder det samme. Okay. Ja. Nu håber jeg, at I har fået så meget baggrundsinformation, selvom det jo ikke er alverden, så skulle det være nok nu til at foretage et umiddelbart valg på, hvem I kunne tænke jer at komme i byen med at spise en middag her i aften på Danmarks Radios regning. Så hvis I lige vil trykke på jeres knapper nu og få foretaget det svære og vanskelige valg, så venter vi spændt på, at elektronikken har registreret det.
Og i mellemtiden kan I jo så derude ved skærmen også prøve at sidde og gætte på, hvem må vælge hvem og hvorfor. Og nu får jeg så at vide, at den er i hus. Registreringen i hvert fald. Så nu er vi så spændt på at høre Agnete. Jeg har valgt nummer 3, Martin. Du har valgt Martin, som er i stand til at trykke på de rigtige knapper. Hvorfor har du valgt ham? Er det derfor? Nej, det er fordi, jeg synes, han havde sådan nogle pæne ører. Ja. Jeg tror lige, det er nødt til, fordi nu er det jo sådan, at du sidder ligesom bedre for at se det end seerne. Så ja, Martin, hvis du lige vil vise seerne, det kamera der, hvis du lige vil vise seerne dine ører, ja, kan du så nævne lige trække lidt ud, så vi rigtig se dem? Ja, det kan vi. Sådan, ja. Det kan man jo godt forstå. Du valgte ham på grund af de pæne ører? Ja, det er der ikke noget at sige til. Så er spørgsmålet jo, hvem Martin har valgt. Jeg har valgt Agnete. Du har valgt Agnete! Vi har aftens første par. Ja. Så vil vi jo gerne høre, hvorfor har du valgt hende? Jeg glæder mig meget til at se den lille røde rose. Du har måske altid haft en hemmelig drøm om lige netop det. Nemlig. Ved I hvad, vil I lige komme herop og sige pænt goddag til hinanden? Hvis I så lige vil stille jer pænt her og vente. Ja. Vi starter jo meget godt med et par sådan ved første hug. Så lad os prøve at se, om vi kan fortsætte den vej. Heidi, hvem har du valgt? Jeg har valgt Ole. Du har valgt Ole. Ja, Og hvorfor det? fordi jeg synes, han har sådan et sødt koslik. Ja. Et koslik? Hvad er et koslik? Ja, det ved. Nå. Nu fik det... Ja, okay. Og så den der med følge hende op med at drikke sig fuld. Det synes jeg, det lyder meget godt. Ja, men selvfølgelig ikke noget med at køre motorcykel bag. Nej. Men det er jo klart. Nej. Ja, så er det jo spændende at høre, om Ole også har valgt dig. Så har vi jo faktisk fået 2 par. Så Ole, er du ked af at fortælle os på syngende fynsk, hvem har du valgt? Jeg har valgt A. Du har valgt A. Hun står heroppe, så det var et dumt valg, Ole. Ja, Hvorfor valgte du hende? fordi hun gik ind for ikke at være utro. Og det er også lige dig? Ja. Okay. Så synes jeg lige, vi skal næsten slutlig høre Susan. Hvem har du valgt? Jeg har valgt Michael. Du har valgt Michael. Det vil sige, at vi har altså så stadigvæk chancen for at få et par mere, hvis han også har valgt dig. Lad os lige høre, hvorfor har du valgt ham? Det var det med tatoveringen. Det var da skægt, som det fascinerer, det med tatoveringen. Det er ikke i virkeligheden, fordi at Sean Connery, som jo også lidt nogen det. mener er verdens mest sexy mand, kommer fra Skotland. Det kunne være, at Michael også havde. Også lidt det her. Det handler også lidt om det. Ja, Michael, spørgsmålet er, om vi i den sidste hjerter på spil i denne her omgang skal have 2 par. Det bestemmer du sådan set. Hvem har du valgt? Jeg har valgt Susan. Du har valgt Susan! Ja. Og hvorfor har du det? 1, hun er køn. Ja. 2, hun er charme. 2, hun er charme. 3, hun er ærlig. Ja. Og 4, det med tatovering er stadig interessant. Vil I ikke også lige komme herop og sige goddag til hinanden? Sådan, nemlig. Ja, vi fik så 2 par her i den sidste udsendelse, og det er jo dejligt. Og I skal nu ud og spise på Danmarks Radios regning. Men vi har en lille overraskelse til jer om et lille øjeblik. Så hvis I stedet for at gå ud og spise nu vil gå ud og få fundet en telefon og få bestilt spor det sted, hvor I nu skal være, så vil vi vende frygteligt tilbage til jer om et øjeblik. Foreløbig tak for nu. Derude står telefonen. Fortsat god fornøjelse. Ja, så fik vi altså kåret 2 par her i dagens udsendelse. Og tidligere her i Hjerter på Spil, det var det, vi snakkede om i indledningen, ja, der har vi jo haft nogle andre vinder heldigvis, der vi har haft i hver eneste program. Så vi har, kan man sige, 2 par ventende sådan i puljen. Og det er jo sådan, at vi holder en pause nu, og det er sommerferie, så vi skal have afviklet alle parerne i forbindelse med præmierne, sådan at de alle sammen har en chance for at vinde en luksusrejse. Så nu skal vi prøve at se, allerførst skal vi hilse på Jan og Susanne, men vi skal lige se, hvordan det egentlig gik til dengang, da de valgte hinanden. Det så sådan her ud. Ja. Jeg tog nummer 2. Du tog nummer 2, og det var jo Jan. Det var Og så kan man så spørge sig selv, hvorfor dævlen tog på ham. Ja, det var nogle af de ting, han sagde. Han også lige at gå i byen og var lidt udadvendt. Udadvendt er fordi det går i byen, det er vigtigt. Ikke vigtigt, men det hjælper lidt på det. Det hjælper lidt på det. Jamen, så er det jo spændende nu at høre, hvem
Jan har valgt. Jeg trykkede på Susanne. Du trykkede på Susanne? Ja. Jamen, det betyder, at vi har et par. Vi skal lige høre, hvorfor valgte hun? Jeg synes, hun virker meget fornuftig, og så er hun pæn og charmerende. Fornuftig og pæn og charmerende. Det var jo pæne ord dengang. Kan vide, om virkeligheden har ændret sig siden. Det finder vi ud af nu, for her kommer de endnu en gang. Velkommen til Jan og Susanne. Velkommen til. Ja, tak. Ja. Ja, jeg kan jo se, at I er glade for hinanden, og jeg kan se, at der er allerede kommet noget ud af den middag der. Det gik hurtigt, ja. Ja, hvad? Jeg kaldte ham Thomas. I kalder ham Thomas, det er jo det er også et smukt navn. Hvad? Nå? Han er god nok med tapper det hele. Godeste. Ja. Hvordan var det sådan at komme ud og spise med en vild fremmed mand? Du påstod jo godt nok, det hørte vi jo lige, at du havde trykket lidt på hende, men hvordan var det? Det er der mange, der spurgte om. Det gik fint. Det gik rigtig fint endda. Ja, men altså, hvordan er det ikke underligt sådan? Jo, i starten, ikke? Ja, hvad har man at snakke om? Alt. Dig for eksempel. Ja, det er jo hurtigt Det overstået. startede den første 1,5 time, og så kørte det bare. Men I fik noget godt at spise, og så har I set det siden, eller hvad? Ja, vi havde jo natten der. Ja, det. Skal I ses mere? Ja, på det tror jeg. lørdag. Ja, på Nej, lørdag. næste lørdag igen. På Fortsæt næste det. lørdag igen også, ja. Det kunne være, at de skulle ud og rejse sammen i sommerferien også. Fordi hernede, der har vi jo vores berømte 15 love, og bag dem gemmer der så en rejse. Og den går til et dejligt sted, skulle jeg hilse at sige. Der er også en masse andre ting. Nogle af dem kan blive jeres. I bestemmer selv, hvor mange love I vil åbne. Fordi I får nogle spørgsmål, og for hvert rigtigt svar, der må I åbne en love. Jo flere rigtige svar, jo flere lover. Så enkelt er det jo i virkeligheden. Så hvis jeg nu lige holder lille Thomas her imens, Junior. så kunne I jo lige stille sig. Jeg her. Og så vil jeg stille spørgsmålene. Det første spørgsmål, det er til dig, Susanne. Har Jan fjernsyn i soveværelset? Jeg tror lige, vi drejer den her sådan, at seerne kan være med også, ikke? Det er jo deres program, ikke? Så har Jan fjernsyn i soveværelset? 1 ja, 2 nej. 1 ja, 2 nej. Ja, det har han da. Det har han da. Og Jan, Susanne, er hun ægte blondine? 1 ja, 2 nej. Er hun ægte blondine? 1 ja, Undskyld, mor. 2 nej. Ja. Jan, af hensyn til din mor, så skal jeg nok lade mig spørge, hvordan du har konstateret det. Okay. Susanne, hvor lang tid tilbringer Jan på badeværelset om morgenen? 1 mindre end et kvarter. 2 mere end et kvarter. 1 mindre end et kvarter. 2. Ja. Det er jo hurtigt overstået. Det kan godt være, at du fremover skal bruge lidt mere end det der. Ja, 3 ud af 3 mulige. Det er jo ikke så skidt. Hvis du nu bad Susanne om at gå i karbad med dig. Men det kan være, I har prøvet det. Var det en vandfødsel? Er det et vandbarn? Nej. Nå, okay. Hvis du nu bad hende om at gå i karbad med dig, hvad vil du så sige? 1 ja, 2 nej. 1 ja, 2 nej. 4 ud af 4 mulige. Hvis Jan skal nyde stærk spiritus, Susanne, hvad vil han så helst have? 1 tequila eller 2 whisky? 1 tequila eller 2 whisky? Hun er ikke i tvivl. Nå, det er heller Det er heller ikke. 5 rigtige ud af 5 mulige. Lad os prøve at se, om det bliver helt og deles alle rigtige. Har Susanne vin på lager derhjemme, eller køber hun ind fra gang til gang? 1. Der er flasker på vinreolen, eller 2. Hun køber ind fra gang til gang. 1. Der er flasker på vinreolen, eller 2. Hun køber ind fra gang til gang. Fattig fister. Nemlig, hun går ned i hjemme hver gang og henter en papbil. Kom her, Thomas og jeg vil gerne se jer se over. Det er nu da et usædvanligt grimt barn. Kunne I ikke gøre det bedre? Jeg tror lige, at den kan blive bedre med holde. Nå, ja. Det var jo
6 muligheder ud af 6. Det må jeg sige er flot. Vi skal have lidt assistance til at få åbnet de 6 låger. Og den kommer her. Her kommer Annette Jønsson. Velkommen til dig, Annette. Og Den er fremmelig. hvad skal vi sige? Der er frit valg på alle hylder. Foreløbig er der 15 låger. Vi skal have valgt den første. Damerne først. Damerne først. Jeg tager nummer 13. Låge nummer 13. Lad os prøve at se, hvad der gemmer sig bag ved den. Det kunne være, at det var noget rart. Ja. Jeg vidste, vi ville få den. Det starter godt med en æske tændstikker. Den kan man bruge til mange ting. Jeg ryger, så det passer fint. Ja, så der er der til et par uger. Jo, tak. Forhåbentlig der, mindre der ryger ekstremt meget. Det var den første. Hvad skal vi så have? Ja, Sanne, hun siger, at jeg er sexfikseret, så det bliver nummer 6. Det kan være, at Sanne har ret i det. Det skal vi ikke blande os i, men lad os prøve at se, hvad står der derinde. Der står Ja. Og det betyder, at I skal ud og rejse. Ja, det gør det jo. Men hvad seerne ikke kan vide noget om, hvad publikum heller ikke kan vide noget om, og hvad Jans mor måske heller ikke ved noget om, og måske gør hun alligevel, det er, at Jan har lovet sin mor at gå på hænder, hvis han vandt rejsen. Jeg kan ikke gå på hænder. Her er rejsen. Værsgo. Så værsgo. Jeg kan ikke gå på hænder. Så må du gå på Susannes hænder. Bare du gør Kan du noget. gøre sådan Jo, der? så går jeg på hænder. Okay. Kan det ikke gøres bedre? Nej, ikke af mig. Ikke af dig? Nej, Jeg har Okay. ikke det er det eneste, jeg ikke kan. Tøsedreng. Ja. Lad os prøve at se, hvor rejsen går hen. Vi åbner kufferten, kigger. Der ligger et katalog, og der er et lille kort, hvor der Paris. står, I skal have Paris. Godt. Kærlighedsby. Ja! I skal til Paris, nemlig kærlighedens by. Og så er der 4 låger mere, så det kunne være, at der er nogle blæer i en af dem til den lille der. Det ved jeg ikke. Men prøv at 4 låger. Så er det mig jo. Ja. Nummer 2. Nummer 2. Der står helt sikkert noget rart deroppe, er jeg sikker på. Der Nej. står en videomaskine, den vil vi hente. Du vil gerne have et tændstikæsken, så. En videomaskine, det er også rart, så kan I følge barnets opvækst. Sådan. Det er jo en god ting at have det på video. Ja, hvad skal I så have? Der er 3 mere til jer. Nummer 5. Nummer 5. Og bag den låge, der står der en radio, en Danmarks radio, som kan tage op til forskellige programmer. Og der er en garanti for, at det er fuldkommen knasfri mono. Sådan, hvad skal I så have? Der er mere. Jeg har 2 låger mere. 9. Nummer 9. Den kommer der, og der har vi 4. Hold da op. Der kommer de 2 første. Ja, og hvad er så den sidste låge, I skal have? Tak skal du have, Nette. Hvad er den sidste låge, I skal have? Nummer 7. Nummer 7. Og bag nummer 7 gemmer sig Nå. et. Det er så rollesæt. Lad os lige få det hen. Og dem kan I jo så slå hinanden i hovedet med, hvis I bliver træt af hinanden undervejs. Det skal vi ikke blande os i. Sådan. Det kan man nok sige var værd at tage at føle på. Det passer lige til den lille. Her kommer en, som passer til den lille. Den er lige nok skræddersyet. Ja. Okay. Ved I hvad? I skal til afsted. Her er rejsen til Paris. Vi skal nok sørge for, at resten det bliver eftersendt, så må vi ikke have lov til at sige, måske skulle I tage den lille med jer hjem. Den nød hænge på ham resten af tiden her. Så fortsat godt liv. Ha' en rigtig god tur til Paris, og tak for nu. Selv tak. Derude venter flyveren på jer. Hej, hej. Ja, så fik vi sendt dem afsted, og vi har jo 3 par mere, vi skal ind, og det er jo alle tiders. Mens at vi nu lige får byttet rundt på præmierækkefølgen og så videre, så skal vi se, hvordan det gik dengang, da Lars og Anne-Charlotte valgte hinanden. Det så nemlig sådan her ud. Jeg har valgt Anne-Charlotte. Du har valgt som sidder med Anne-Charlotte, i. som Ja. sidder ved siden af, ja. Og jeg kunne godt lide, at hun gerne vil være selvstændig. Ligesom der er sådan noget, der er godt drev i hende. Der er drive i den tøs. Lad os prøve at høre, hvor hun har drivet sin personlige stemme. Jamen, det har jeg godt nok også på 3'eren. Det var på grund af slipset. Det er Lars. Det betyder, at vi har aftens første par, og det er jo dejligt. Det er ikke passe, du har valgt denne charmerende unge mand på baggrund af. Nej, men det skal jeg da nok fortælle ham, hvorfor jeg har. Det kommer ikke meget ved med andre ord. Nej, jeg skal nok. Jeg blander mig fuldkommen udenom. Jeg vil ikke komme herop og sige goddag til hinanden.
Ja, sådan gik det altså til, da Lars og Anne-Charlotte valgte hinanden, og dem har vi jo selvfølgelig også her i aften. Her kommer det nemlig. Velkommen til Lars og Anne-Charlotte. Velkommen til og tage plads hernede. Ja, og I har ting og sager med, kan jeg se. Der skal fejres det ene og det andet. Det håber vi. Ja, jeg skal lige høre, inden vi lige går videre så meget hurtigt. Fandt du ud af, hvorfor der var charme på hende? Kan du lige komme lige derover af? Hvorfor hun var charmerende? Ja, og hvorfor du... ja. Ja, det synes jeg da. Hun var da dejligt at være ude at spise med. Det var en hyggelig jøde, ikke? Ja. Sådan lidt nede på jorden. Og der var det der Der var drev i hende. Ja, der var drive i hende. Ja, hvad med ham? Det var egentlig udmærket. Da du først fik rykket slips af ham, så hjalp det lidt, eller hvad? Jamen, du hjalp også godt på det. Så vi vil godt have lov at give dig en togplan, så du for eftertiden ved, hvordan togene de kører. Vil du sige, at det fif, du fik af mig, det passede Det ikke rigtigt? holdt ikke hjem. Så du var nødt til at blive herovre? Det var jeg faktisk. Det var godt nok. ærgerligt. Ja. Nu skal jeg høre, det her det må vi gemme til senere, selvom det ser dejligt ud. For vi skal nemlig i gang med finalerunden lige med det samme, fordi tiden løber. Så hvis I lige vil indtage jeres pladser her, så må vi gemme det der til senere, så skal I bare høre her. Fordi I har jo chancen for at vinde blandt andet en rejse til Florida eller Sardinien. Det er jo ikke det værste, man har. Det første spørgsmål, det er til dig. Har Anne-Charlotte selv meldt sig til Hjerter på Spil, eller er det vennerne, der har presset hende ud i det? 1. Hun har meldt sig frivilligt, eller 2. Hun er offer for gruppemotivation. Ja. Okay. Anne-Charlotte, synes Lars, at læbestift og højhælede sko virker ophidsende? Nu har du selv flade sko på i dag, så 1 ja, 2 nej. Synes han læbestift og højhælede sko virker ophidsende? Ja. Det går i Bryne. Hvis nu du på et tidspunkt, hvis ikke du allerede har gjort det, bad Anne-Charlotte om at opføre en æggende striptease for dig. Hvad vil hun så sige? 1 ja, 2 nej. 1 ja, 2 nej. Det tror du ikke, hun ville. Ja, 3 ud af 3 mulige. Anne-Charlotte, hvis Lars havde stået og ventet på rødt i et fodgængerfelt sammen med 10 andre, denne pæne forsikringsmand med den nydelige slips, og der overhovedet ingen biler kom, ville han så 1 gå over for rødt, eller 2 vente på, at det blev grønt? Forsikringsmanden har truffet sit valg. Ja, man kan jo også resten lidt få en bøde på flere 100 kroner for den slags. 4 ud af 4 mulige. Lars, er Anne-Charlotte 1 naturelsker, eller 2 opholder hun sig helst indendør? Er hun naturelsker, eller opholder hun sig helst indendør? 5 ud af 5 mulige. Sidste chance. Har Lars værktøjet i orden? Men har han høvlebænk derhjemme? 1 ja, 2 nej. Har han høvlebænk derhjemme? Nu er det selvfølgelig afhængigt af, hvad man mener med en høvlebænk, men Det var jo det. når vi snakker værktøj, så er det selvfølgelig sådan en til at save og hamre og banke på. Men ved I hvad? 5 ud af 6 mulige, det er heller ikke dårligt. Kom lige med herover og se, hvad gaveboden har at byde på. For de 5 love er der, plus 10 mere, det er nemlig 15, og Annette kommer ind og hjælper lige om et øjeblik. Hun kommer der. Vi skal have valgt 5 love, sådan i lynens hast. Du får lov først. Ja? Jeg lovede at tage nummer 14, det gør jeg så. Ja, hvorfor har du lovet det? Det var en, der sagde, det var et godt råd. Ja, det, hvis man har en mikro, så er det et godt råd. Fordi her kommer en mikro. Det var den første. Hvad så? Ja, så tror jeg nok, jeg kunne tænke mig at tage nummer 11. Jamen, så gør vi da bare det. Der er der ingen problemer i det. Og der står en lille ghettoblaster, som også kan modtage CD'er og Danmarksradio om 1, 2 og 3 og alt muligt andet. Hvad så? Nummer 4. Nummer 4. Den prøver vi også lige. Og der står et stereoanlæg. Det klarer du altså. Og vi nøjes med at tage noget af det. Resten, det får I senere. Men det er et stereoanlæg, som indeholder alt. Også program 1, 2 og 3. Så nu har jeg så både til det ene værelse til det andet værelse. Ja, det var 1, 2, 3. Hvad siger I så? Nummer 8. Nummer 8. Og der står et stereoanlæg mere. Nu er det sidste chance. Så der får I bare lige højtalere. Men det vil sige, nu har I et stereoanlæg hver, og en mikroovn og en ghettoblaster. Spørgsmålet er så, Det kan Den ikke overskue, sidste. du tager den. der er jo altså de her kostelige rejser. Det er jo det. Det er jo det. Ja, Hvad siger I så? jeg
tror, vi skal have nummer 13. I tror, I skal have nummer 13. Lad os prøve at se, hvad der gemmer sig. En rejse! Ja. Og jeg kan fortælle jer, at rejsen den går enten til Maldiverne eller til Nice. Så skal vi med rystende hånd, det må jeg jo hellere gøre, fordi lad os prøve at se. Det kan også være en overraskelse. Det er nemlig lige nøjagtigt, hvad det er. Florida! Ja, det er jo den sidste udsendelse i den her omgang, så en lille overraskelse skal der selvfølgelig også være. Det var en rejse til Florida for jeres vedkommende. Så ved I hvad? Vil I ikke tage den her kuffert og skynde jer afsted til Florida? Vi skal nok sørge for resten Det vil meget gerne. Fortsat rigtig godt liv til jer også, og tak for nu. Og god tur. Jo, tak. Hej. Ja, 2 stereoanlæg og en rejse til Florida, en mikroovn og en ghettoblaster. Det var jo herligt for Lars og Ancelotte. Lad os prøve at se, hvad Agnete og Martin kan gøre det til. Det er jo ikke så længe siden, de har valgt hinanden. Det gjorde det her i starten af udsendelsen, eller så midtvejs i udsendelsen. Lad os lige prøve at lytte til, hvordan det lød dengang. Og imens så bytter vi lige om på præmierne endnu en gang. Jeg har valgt nummer 3, Martin. Du har valgt Martin, som er i stand til at trykke på de rigtige knapper. Hvorfor har du valgt ham? Er det derfor? Nej, det er fordi, jeg synes, han havde sådan nogle pæne ører. Ja. Jeg tror lige, det er til, fordi nu er det jo sådan, at du sidder ligesom bedre for at se det end seerne, så ja, Martin, hvis du lige vil vise seerne, det kamera der, hvis du lige vil vise seerne dine ører, ja, kan du så nævne lige trække lidt ud, som vi rigtig ser dem? Ja, det kan vi. Sådan, ja. Det kan man jo godt forstå. Du valgte ham på grund af de pæne ører? Mm. Ja, det er der ikke noget at sige til. Så er spørgsmålet jo, hvem Martin har valgt. Jeg har valgt Agnete. Du har valgt Agnete! Vi har aftens første par. Ja, sådan lød det, og det har vi jo ikke glemt, for det er jo ikke så længe siden. Så lad os håbe, at de har fået aftelefoneret og fået bestilt deres middag, for her kommer de så forhåbentlig en gang til. Agnete og Martin, velkommen. Endnu en gang. Ja. Har I fået bestilt et bord? Ja. Ja. Og nu er det jo klart, at de andre par, som vi har haft inde her i aften, de har haft ligesom lidt bedre tid til at lære hinanden at kende. I har ikke haft så lang tid, I har haft de her par minutter, der er gået. Men jeg ved også, det kunne jeg høre, jeg stod og tiske og viske, så jeg håber, I alligevel er rimelig velforberedt til det, der skal ske. Glæder jeg for til at komme og spise med hinanden? Ja. Ja, det manglede det bare. Spændende. Ja, hvis I lige vil indtage jeres pladser, så kan I så få spørgsmålene her. Fordi hvis nu Martin han skal ud og købe sig en ny bil, hvad tror du så, hvad vil han lægge mest vægt på? 1. Hurtig acceleration, eller 2. At den kører langt på literen. Hvad tror du, Agnete? 1. Hurtig acceleration, eller at den kører langt på literen. Ja, flot. Martin, tror du, at Agnete hun synger under bruseren om morgenen? 1 ja, 2 nej. 1 ja, 2 nej. Ja, eller nej, nemlig. 2 ud af 2 muligt, det er flot. Det er utroligt, man kan nå på så få minutter. Dejligt. Hvis Martin kommer for sent på arbejde, han når ikke bussen, hvad gør han så? 1. Tager han en taxa, eller 2. Venter han på den næste bus. 1. Tager han en taxa, eller 2. Venter han på den næste bus. Ja da! Det er ikke så svært. Nå, 3 ud af 3 mulige. Har Agnete nogensinde været i Det Kongelige Teater? 1 ja, 2 nej. Hvad tror du? Ikke at jeg forventer, at... Ja. Det har hun ikke. Beklager. Agnete, tror du, at Martin har haft et akvarium, da han var dreng? 1 ja, 2 nej. 1 ja, 2 nej. Nemlig! Ja. Hvad havde du i det akvarium? Var det guppy eller guldfisk? Eller... Jeg kan ikke huske det. Du kan ikke huske det? Nej. Det var nok måske begge dele. Det var det nok. 4 ud af 5 mulige. Kommer sidste.
Når nu Agnete skal på sommerferie, hvor tror du så helst hun vil hen? Så hun skulle vælge mellem 1. en svensk ødegård, eller 2. en lystjagt ved den franske riviera. 1. en svensk ødegård, eller 2. en lystjagt ved den franske riviera. Ja! Okay! Vil I lige følge med hernede? Det er jo en fornøjelse. Det er jo den glade gavebod, det her. Annette kommer ind igen og er parat til at hjælpe. I må åbne 5 låger. Og nu skal jeg så sige, at de rejser, der er her den her gang, det er Maldiverne og Nice. Og det er jo ikke så kedeligt, vel? Så ja, 5 låger. Lad os komme i gang. Siger I? Nummer 5. Nummer 5. Det er den øverste i højre hjørne. Og der har vi stående 4 flasker champagne. De kommer ned nu, og så skal I med det samme vælge den næste låge. Skal jeg være der? Sådan. Hvad siger I så? Badabam. Ja. Og jeg kommer de 2 sidste. Og hvad siger I så? Jeg tror, jeg optegner min side nummer 4. Nummer 4. Ja, og der har vi... En kuffert stående. Og... Ja, nu har jeg jo masser af gange i det her program stået og åbnet kufferten, så hvad med I selv lige åbne den og fandt ud af, om I skal til Maldiverne eller Nice? Ja, det er det, der er trykket. Og så åbner man den, tror jeg nok. Og hvad står der på kortet? Der står et gavekort til Maldiverne. Ja. Men vi er jo slet ikke færdige nu. I har 3 låger mere. Lad os få dem åbne fra. Ja. Nummer 8. Nummer 8? Ja, det er jeg sikker på er et usædvanligt godt valg. Hvis man gerne vil have en ghettoblaster, den kommer den der. Okay. Og det var 3. I har 2 mere. Kan det være nummer 7? Nummer 7. Den næste sidste. Og der har vi en radio. Så ja, hvad skal der så være i den sidste? Eller hvilken vælger I som den sidste? Har vi sagt nummer 11? Har vi? Nej. Nå, nummer 11. Nummer 11, det er jo helt sikkert. Ja, men okay. Rejsen, jeg ved ikke, vi har de her tændstikker med, sådan en tordenskjold, det er jo kært minde om Danmark, når nu vi skal til Maldiver. Den putter vi lige ned, ikke? Så kan I få den her med. Og så, hvis I vil have radioavisen, så får I lige den her med også, ikke? Og så, hvis I sådan keder jer på vejen, så får I lige en dunk med også. Og resten det eftersender vi, kan I have en rigtig god tur og få noget godt ud af det. Og for øvrigt også god tur i byen i aften. Tak for nu. Storbyen venter på jer. Det er jo en sand fornøjelse. Nu skal vi så have det sidste par på beding. Det sidste par, der skal ind og se, om de kan få en rejse. Det kunne være sjovt, hvis alle parerne fik det i aften. Det er nemlig Susan og Michael, og da de valgte hinanden, der lød det jo sådan her. Der synes jeg lige, vi skal næsten slutteligt høre Susan. Hvem har du valgt? Jeg har valgt Michael. Du har valgt Michael. Det vil sige, at vi har altså så stadigvæk chancen for at få et par mere, hvis han også har valgt dig. Lad os lige høre, hvorfor har du valgt ham? Det var det med tatoveringen. Det var en skæg, som det fascinerer, det med tatoveringen. Det er ikke i virkeligheden, fordi at Sean Connery, som jo nogen mener er verdens mest sexy mand, kommer fra Skotland, og det kunne være, at Michael også havde. Også lidt det, ja. Det handler også lidt om det. Ja, Michael, spørgsmålet er, om vi i den sidste hjerter på spil i den her omgang skal have 2 par. Det bestemmer du sådan set. Hvem har du valgt? Jeg har valgt Susan. Du har valgt Susan! Ja. Og hvorfor har du det? 1, hun er køn. Ja. 2, hun er charme. 2, hun er charme. 3, hun er ærlig. Ja. Og 4, det med tatovering er stadig interessant. Og sådan lød det jo, og ja, lad os få dem på scenen med det samme igen. Her kommer de igen, Susan og Michael. Velkommen til igen. Ja, I har jo så strukket lidt længere henad. I har jo I har fået lidt længere tid til at stå derude og snakke. Har I fået drøftet nogle af livets alvorlige meninger? Ja. Ja. Det ser også meget alvorligt ud. Hun drøftede, jeg lyttede. Hun drøftede, og du lyttede. Ja. I lyder allerede som et sølvbrug-ægtepar. Prøv at høre, ikke så meget snak. Lad os da vende ryg med ryg, eller I 2 skal i hvert fald gøre det, fordi nu skal vi nemlig have fundet ud af, at I også skal ud og rejse, ligesom alle de andre. Det kunne jo være pragtfuldt. I øvrigt så, for ligesom at stresse lidt, så kan jeg fortælle jer, at rejsen den her gang, det er til London og Florida. Ja. Susan, hvis
Michael skal ud og investere i et par nye sko. Hvad tror du så, han vil vælge? Fikse italienske hyttesko, 1 eller 2 almindelige snøresko? 1 fikse italienske hyttesko eller 2 almindelige snøresko? Ja. Michael, Susan, har hun kørekort til motorcykel? 1 ja, 2 nej. 1 ja, 2 nej. Susan, hvis nu Michael skulle invitere dig på en fornøjelig aften, det kunne man jo godt tænke sig. Hvad vil han så invitere dig på? 1 klassisk koncert, eller 2 en tur i biografen? 1 klassisk koncert, eller 2 en tur i biografen? Der kan bare se, Susan, hun vil hellere have Schwarzenegger, og du er mere til Bach og Mozart. Så er det jo. Det var 2 ud af 3 mulige. Michael, Susan, er hun ryger? 1 ja, 2 nej. 1 ja, 2 nej. Det kom meget sådan. Ja. Så er spørgsmålet til dig, Susan. Kan Michael tælle til 10? Vi ved, at han kan gøre det på skotsk og på dansk. Men kan han også gøre det på fransk? Oui, 1, 2, no. Ja, Michael. Det er jo en påstand. Må vi prøve at høre? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan. 4 ud af 5 mulige. Sidste spørgsmål. Det er jo til dig, Michael. Har Susan nogensinde lavet et sugemærke på en dreng? 1 ja, 2 nej. 1 ja. Er det virkelig ikke det, Susan? Nej, det skuffer mig. Følg lige med herhen. I skal have lov til at åbne 5 låger. Huha. Det er det med sugemærke. Nå? Nej, skal vi? Kom herhen. Ja. Her er de låger. Der står Annette, og her er de 5 muligheder. I skal åbne 5 låger. Hvad siger I så? Skal vi starte? 3. 3. Okay, den har vi deroppe. Og der står en lille støvsuger. Den kan man altid få brug for, hvis man skal rydde ud i parforholdet. Og hvad skal I så have? 4 mere? Jeg vil gerne have en 10'er. En 10'er lige et øjeblik, så skal jeg være. Nå, okay, vil du have den der? Ja. Og der står en videomaskine. Og nu er jeg lige hurtigt nok. Det er slet ikke en videomaskine, det er faktisk en CD-afspiller. Men der er også en videomaskine, så hvad vil jeg tage den næste gang, hvis I vil have rejsen? Hvad siger I så? 3 mere, må I åbne? 8. 8. Den har vi der. Der står en mere kampagne. Så kan I jo så samtidig lige få besluttet jer for, hvad I skal have som den næste. Hvad er det? 2'eren. 2'eren. Låge nummer 2. Og der står et eller andet, som vi ikke kan se hvad. Jo, det er et brydesæt. Ja. Så er der en mulighed tilbage. Hvad vælger I? Tænk jer rigtig godt om. Tænk jer rigtig godt om. Hvad siger I? Etteren. Låge nummer 1. Lad os håbe, der står en kuffert. Lad os håbe, der står en kuffert. Hvad står der? Der står en ghetto-plaster. Okay, men derfor kan I jo da godt holde sommerferie sammen, må man jo nok sige. Ikke helt dårligt. I skal ud og spise om et lille øjeblik, men inden da, så kan vi jo sige pænt tak for den her omgang, fordi mere har vi nemlig ikke på hjertet. Det var alt, Hjerter på Spil kunne byde på i den her omgang. Og husk nu, det er kun med hjertet, du kan se rigtigt. Det vigtigste er altid skjult for øjet. Pas godt på dit hjerte. Tak for nu.